Der er mange forskellige typer af snakke, man jo skal have med sine medarbejdere. Og vi kender jo alle sammen den her sådan uformelle snak ved kaffemaskinen, hvor vi lige går hen og hører, hvordan er det egentlig, det står til. Den kan bruges til netop at finde ud af, hvad er det, der rører sig. Hvis det er, I oplever en bekymring, eller I lægger mærke til noget, I spotter noget hos en medarbejder, så anbefaler vi, at I inviterer ind til det, vi kalder for en uformel planlagt samtale. Og den uformelle planlagte samtale, jamen det er den samtale, der er forebyggende. Altså hvor du kan mærke en vis bekymring, hvor du har lagt mærke til noget, eller nogle kollegaer netop har været inde, og give et hint om, at her der er noget, du som leder skal tage fat i. Så den planlagte, uformelle samtale, det er her, hvor du godt kan invitere ind, uden den helt store invitation. Der behøver ikke være en bisidder med, men i virkeligheden, så er det for, at du skal lytte, du skal spørge ind til, og du skal være nysgerrig for, hvad er det egentlig, der rører sig. Og så skal I jo finde ud af, om der er noget, der skal sættes i værk. Er der nogle handlinger, I sammen skal gøre for at forvente den aktuelle situation? Og så den sidste ting, der er omkring det her med den planlagte uformelle samtale, det er opfølgning. Nogle gange så kan vi godt glemme at følge op, men det er en kæmpestor og vigtig del af det her med at holde samtaler. Det er, sørg nu for at få en opfølgning i kalenderen, og gerne før, end du tænker det, altså måske i virkeligheden inden for 8-14 dage. Og det, du følger op på, det er de handlinger og de aftaler, I har lavet. Udover det, så er der jo den mere formelle samtale. I vores optik kan det også være en svær samtale. Der kan du få nogle hint og nogle gode anbefalinger i vores publikation, der hedder Den svære samtale.